Måske kender du til det der med at leve et liv, hvor alt egentlig ser perfekt ud. Hvor du egentlig gør alt, hvad du kan for at få alt til at være snorlige, og hvor du gør, hvad du kan for at tilfredsstille alle andre omkring dig, for at være den bedste mor, den bedste kollega, den som tager sig af alle andre, du lægger mærke til, hvordan folk de har det, og du gør alt det bedste, du kan. Og alligevel så sidder du tilbage med fornemmelsen af, det er ikke rigtig godt nok, eller jeg har det ikke rigtig godt, der er måske noget, der mangler. Jeg føler ikke, jeg gør det godt nok. Kender du det? Så er du ikke alene, og jeg har også været der, og jeg ved, det er opslidende at være der. Så derfor så kan jeg fuldstændig genkende til de her ting, og jeg ved også, hvordan det føles inde i kroppen at have det sådan her. Altså hvordan kroppen den bliver spændt og giver smerter. Tit og ofte så gør vi det, når vi får ondt, så søger vi god råd, eller også så siger vi vil gerne, altså så går vi ud og symptombehandler. Vi tænker, jeg har ondt der og der, så jeg går ud og søger nogen, der kan hjælpe mig der og der. Det kan være, at jeg tager til massage, det kan være, at jeg tager til fysioterapeut, jeg tager måske til kiropraktoren, fordi de må der kan fikse det her. Man får også nogle gode råd med på vejen, og man prøver på så godt man kan at få de her gode råd til at være en del af en selv, men de bliver aldrig rigtig godt, vel? Altså, og det er egentlig det, der er grunden til, at jeg tænker, nej, det her, det er ikke, altså jeg ved, det ikke er sådan her, det hænger sammen. Man kan ikke bare fikse de her symptomer, fordi man skal ned og finde årsagen. Man skal ned og arbejde med årsagen til de her symptomer. Det er det, jeg selv har gjort, og det er det, jeg har mærket på min egen krop, der har virket. Det er også det, jeg har set nu efterhånden for flere andre. Det er det, der virker. Det er der, man begynder at trives, og det er der, hvor smerterne forsvinder, hvor man sover godt, hvor man har det godt, og hvor man kan mærke den der indre glæde. Det er ikke afhængigt af, hvordan andre folk de agerer, eller hvad man kan gøre for andre. Så jeg er rigtig meget interesseret i at arbejde med din selvforståelse, fordi jeg gerne vil starte inde ved dig, altså inde i din kerne, sådan så at du kan få det rigtig godt. Jeg har illustreret her om bag ved mig, jeg ved ikke om man kan se det, men altså jeg arbejder med det, at inde i dig, der ligger der, altså du er født som en unik person, og med dit lys, og du lyser med det lys, som du nu engang har, men der kan godt være blevet noget sløret udenom det her lys. Jeg forestiller dig næsten, at du forestiller dig et lys, der står inde i en lanterne, og et glasset udenom, det bliver bare mere og mere sværtet til, eller hvad det hedder, altså det bliver mere og mere grumset, fordi du står derinde og lyser, men du er alligevel sådan lidt, jeg er alligevel lidt bange for, at jeg ikke gør det godt nok. Og det er jo en masse tanker, en masse følelser, og en masse ting, der ligger udenom det. Og det er man selvfølgelig nødt til at arbejde med, hvis man skal have lov til at skinne som den man er. Og udenom det, så har jeg skrevet op, der det er kroppen. Altså kroppen, den fortæller jo en masse ting. Så det kan godt være, at vi har ondt i kroppen, og det kan også godt føles irriterende. Altså, kunne det ikke bare gå væk? Men fakta er jo, at kroppen vil fortælle dig noget. Så det at egentlig få en forståelse for, okay, hvad betyder det så, når jeg har ondt i mine skuldre? Det betyder faktisk, at jeg er konflikter ligger mellem det, jeg gør, og det, jeg tænker. Så hvis jeg nu, okay, hvad er det? Altså, den er egentlig vores bedste ven, og den ven, der aldrig lyver. Så derfor er det vigtigt at forstå den. Og så er det selvfølgelig vigtigt, at vi hele tiden træner i at være opmærksomme, så vi hele tiden kan mærke os selv, og hele tiden forstå os selv. Så det er sådan en tilgang, jeg rigtig gerne vil arbejde med, og som jeg ved virker. Hvis du har lyst til at høre mere om det her, så er du bare meget velkommen til at kontakte mig. Man kan eventuelt lave en lille forsamtale, som man kan booke, og det er ganske gratis. Så kan du høre mere om, hvordan jeg arbejder. Håber du er blevet lidt klogere på min måde at se det på. Tak fordi du lyttede med.